Vi vil bede sammen. Himmelske Far, mørket råder omkring os og i os. Men din søn er lyset. Lad lyset skinne for os og for verden. Amen. Det er det hellige evangelium, skriver evangelisten Matthæus. Jesus sagde, derfor, se, jeg sender profeter og vise og skriftkloge til jer. Nogle af dem vil I slå ihjel og korsfeste. Andre vil I piske i jeres synagoger og forfølge fra by til by. For over jer må alt det retfærdige blod komme, der er udgydt på jorden, lige fra den retfærdige Abels blod til blodet af Zakarias, Barakias' søn, som I dræbte mellem templet og alteret. Sande siger I jer, det skal alt sammen komme over denne slægt. Jerusalem, Jerusalem, du som slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig. Hvor ofte vil jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne. Men I vil ikke. Se, jeres hus bliver overladt til jer selv, øde og tomt. For jeg siger jer, fra nu af skal I ikke se mig, før I siger, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Amen. Man må sige, at pipen har fået en anden lyd. Vi hører om blod og mord og pisk og forfølgelse. Og det er en brutal henrettelse og barske ord, vi bliver mødt med her på Sankt Stefans dag. Midt i den ellers så søde juletid. Og man kan godt sådan fundere, hvor blev julestemningen og julefreden? Er den så sådan ligesom forbi? Nej, faktisk slet ikke. Vi fejrer ikke mindre jul i dag, end vi har gjort de foregående dage. Og vi glæder os bestemt ikke mindre over, at Gud lod sin søn føde julenat, at Gud blev menneske for vores frelses skyld. For evangeliet i dag gør bare julens glæde dybere. For det viser, hvor dybt det åndelige mørke er, som råder i verden, og som Kristus er kommet for at frelse os ud af. Og mørket var der også julenat i Johannes' juleevangelium, som han indleder sit evangelium med. Der er mørket og modstanden og modsigelsen markeret. Lyset, det sande lys, som oplyser et hvert menneske, var ved at komme til verden. Han var i verden, og verden er blevet til med ham. Og verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Ja, dejlig er jorden, og prægtig er Guds himmel, og hele skaberværket vidner om skaberens skønhed og godhed mod os. Julefreden er reel og en forsmag på det Guds rige og den fred, som vi skal eje engang, når hele jorden skal fyldes med sang. Men da Guds søn julenat kom til sit eget, til os, til den verden, som er skabt til hans ære, til os, der er skabt i hans billede, så blev han afvist. For verden er et mørkt sted. En kampplads mellem mørkets kræfter og så Guds rige. En kamp, som ingen af os kan unddrage os.
eller forholder os neutralt til. Vi får lidt sådan et sentimentalt fornemmelse af, hvad julen handler om. Sådan, der kommer, det hele kommer til at stå sådan lidt i Disney-agtigt skær. Men julen er ikke sådan et pussenusse budskab om, at Gud blev en lille lysrød baby, fordi han elsker os så meget, og at vi så ved synet af den her baby bliver bløde om hjertet og kommer til at elske hinanden lidt mere. Jo, altså, der er masser af blidt og blødt og varmt i juleevangeliet, og det må godt trykke sådan på de bløde kontakter i os. Men skulle det virkelig være svaret på terror og krig og grusomheder og vold og rædselsregimer, at vi sådan bliver lidt bløde om hjertet? Skulle vores bløde hjerter være svaret på menneskehandel og udbytning og undertrykkelse, eller på korsfæstelse, pisk og forfølgelse, som Jesus forudsiger, og som kristne over hele jorden lige siden er blevet udsat for? Nej. Julen er langt mere og langt mere realistisk. Julen er Guds egen invasion i en besat verden. Guds D-dag. Julen er Guds invasion, for nu skal Satan besejres, så verdens retmæssige herre og konge til sidst vil regere suverænt. Et barn er født os, hørte vi fra profeten Esajas julemorgen. Et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Hvor længe? Fra nu og til evig tid. Og vi hørte ekkoet i Nicanor, der skal ikke være ende på hans rige. Jesus varsler, at en dag så vil retfærdigheden ske fyldest over for Israels folk, som var hans eget, men som ikke tog imod ham. Retfærdigheden vil ske fyldest over for alle folk, som afviser ham og mishandler hans vidner og sendebud. Til dem siger Jesus, over jer må alt det retfærdige blod komme, der er udgydt. Og så peger Jesus på det blodspor, som går som en lille rød linje, apropos det røde bånd, som går som en rød linje, en rød tråd, blodsporet, gennem hele den gamle pagt fra Abels blod, som er jo den første bog, det gamle testamente, første Mosebog, Abel, Kain og Abel, til blodet af Zakarias, Barakias' søn, som formentlig er den Zakarias, der omtalte de anden krønikebog, der i den jødiske kanon stod som den sidste bog. Blodsporet fortsætter gennem hele Israels folks historie. Guds folk slog hans profeter ihjel. Johannes som den sidste profet blev halshugget. Jesus blev korsfæstet. Stefanus blev stenet. Og på nær apostlen Johannes, så blev formentlig alle de andre apostle martyrer. Hvorfor? For deres vidnesbyrd om fredsfyrsten. Og blodsudgydelserne er ikke sluttet, men er fortsat. Ja, nogen mener, at blodsudgydelserne er større i det 21. århundrede end nogensinde før i historien. 75% af al religiøs forfølgelse regnes at være rettet mod kristne. Ja, der findes anden forfølgelse og religiøs forfølgelse, men langt overvejende er det kristne, der forfølges. Og næsten 15% af alle verdens kristne, og det er mange, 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 mange millioner, oplever forfølgelse og chikane på grund af deres tro på Jesus. Organisationen Åbne Døre har en oversigt over, hvor forfølgelserne er mest omfattende. Og gentagne gange har kristne, også midt i det, der skulle være en fredstid, og hvor vi standser for, at Jesus kom som fredsfyrsten, julenat, der er kristne blevet udsat netop der for angreb. I 2010, kort før jul, sprang en selvmordsbombe uden for en stor kirke i Egypten og dræbte mange mennesker. Og ugen efter, så var 5.000 mennesker samlet i og omkring den kirke. Og en af de tilstedeværende fortæller bagefter, og jeg citerer,
Det var en stærk og smuk aften. Folk var nedtrykte, da de kom. Men de gik opløftet derfra med nyt håb. Den julemesse glemmer jeg aldrig. Nej, hvorfor må den ikke? Fordi det den jul blev klarere end nogensinde før for alle, hvor omfattende og dybt julens budskab er. Men også hvor mørkt der er i verden. Og hvor nødvendigt det er, at Jesus kom med lyset ind i mørket. Det var i 2010, men 2016 så sprang der igen en bombe i den koptiske kirke i Kairo, hvor omkring 25 mennesker blev dræbt, og mange flere blev såret. Og hvordan reagerede de kristne? Ja, de samledes uden for kirken. Deres respons på terrorhandlingen, det var med stærk forenet røst at fremsige trosbekendelsen i øvrigt i den form, som vi har bekendt den i dag. Igen så skulle de fejre jul i mørket, og samtidig brænde efter at sprede julebudskabets lys i en mørk verden. Og kirken af Egypten og den situation er ikke enestående. Kirken i Egypten er stærk, den er stor, og den er forfulgt, men den har ikke givet op. Den har levet under islamisk herredømme, siden muslimerne invaderede landet i 639. Til tider har den haft mere frihed end andre tider, men nu er den presset. Og mange så helst landet renset for kristne. Og alligevel samles kirken, alligevel vidner kirken, alligevel vokser kirken. Se, hvis Jesusbarnet og julenats beretning bare var et eventyr, ligesom Tornerose, så var der jo ingen grund til at kæmpe for det, hvis det blev farligt. Der er jo heller ingen af os, som ville risikere noget i en diskussion om, hvorvidt den grimme ælling er et billede af H.C. Andersen. Det er jo ligegyldigt. Det er i hvert fald ikke en kamp på liv og død værd. Men at Jesus er sand Gud og sandt menneske, født af faderen før alle tider eller ej, om Jesus blev sandt menneske eller ej, det er værd at kæmpe for. Og det kan vi ikke være ligeglade med. Og Jesus gør det tydeligt, at han sender sin kirke som vidner. Og han lader forstå, også forstå, at evangeliet er omkostningsfyldt. Og hvorfor er evangeliet omkostningsfyldt? Det er det, fordi det er værdifuldt. Det er værd at stå op for. Det er sandt. Og når sandheden proklameres, så provokerer den løgnen. Og så reagerer mørket. Men Jesus kommer også med trøst til Guds kirke i det, han siger til os i dag. For julen varsler også en ende på chikane og vold og drab. Al elendighed vil ikke bare fortsætte i en uendelighed. Vi synes ellers, måske nok det kan være på den måde, at vi oplever ufreden, og den bare bliver ved. Men ved tidernes ende, siger Jesus, så skal alt forandres. Fredsfyrsten, som kom julenat, vil komme igen og gøre arbejdet færdigt. Og så vil han holde dom over jorden. Herren kommer med hævn. Det er jo ikke et ord, vi bryder os om. Men det er en rød tråd i det gamle testamente, og Paulus gentager det. Guds ord om, at hævnen tilhører mig. Hævnen tilhører ikke os, men Gud. Vores opgave er at bede for vores fjender, som Stefanus gjorde det. Men Herrens straf kommer, og det er ikke hadets hævn, men retfærdighedens gengældelse og straf. Det er retfærdighedens opfyldelse, den retfærdige domfældelse. Jesus, fredsfyrsten, forudså, at Jerusalem ville falde og ende i et blodbad. At templet ville blive knust, og at mørket ville sænke sig over Israels folk. Og 40 år senere skete det, at Israels folk, Guds udvalgte folk, gik under som nation og blev spredt for alle vinde. Jerusalem, Jerusalem. Du, som slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig, hvor ofte vil jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne.
Og så den her tragiske tilføjelse. Men I ville ikke. Smerten lyser ud af Jesu ord. For Gud sendte jo ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Jesus er fredsfyrsten. Han er frelseren for alle, som tager imod ham. For alle, som ved hans blod bliver forsonet med Gud. Også frelseren og fredsfyrsten for det jødiske folk. Og så er der en sprække af håb i det, Jesus siger til allersidst. Jøderne vil ikke tage imod mig før til sidst, hvor de siger, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Jesus varsler en tid her, hvor det jødiske folk vil samles igen i deres eget land. Og det er vel allerede det, som vi ser ske i Israel i dag. Og Paulus underviser i Romerbrevet kapitel 9-11 om en vækkelsestid, som vil komme i endetiden for det jødiske folk. Hvor det jødiske folk i stort tal vil vende om til Jesus som deres messias og hele verdens frelser. Så de i stort tal, når han kommer igen synlig for alle, vil modtage ham med hyldest og tilbedelse og sige, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Jesus kom som lyset for at bekæmpe mørket. Og i dag vil vi bede for at tænke på verdens forfulgte kristne brødre og søstre. Og vi er ikke i deres situation. Men mørket har også sine varianter hos os. Og det kan have mange varianter. Fra mørke i ydre forhold i din livssituation til mørke indeni. Mørket kan være synder, som vi begår, selvom vi inderligt hader dem og ikke forstår vores egne handlinger. Mørket kan være trosmørke, tvivlsmørke, sindets mørke. Men julen afslører, at lyset skinner i mørket. Julen varsler ophøret af uretfærdighed, lige fra mordet på Abel til drabene på uskyldige medkristne i dag. Mørket har en udløbsdato. Lyset vil sejre til sidst. Og mens vi erfarer mørket omkring os og i os, så skal vi ikke se på mørket og fortabe os i mørket. Vi skal se på lyset. Se på lyset. Jesus, der siger, jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Læg mærke til, hvad Jesus han siger. Han siger jo ikke, når jeg lyser, så er der ikke noget mørke mere. Jo, der er. Der er masser af mørke. Alle vegne er der mørke. Men vi vandrer ikke i en kulsort mørke. For lyset er der også. Jesus er der. Med Jesus kan vi se i mørket. Med Jesus har vi lys i mørket. Og vi vandrer mod den lyseste dag af alle. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, som er og som bliver en sandt og en i Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.